Noah. Nora Jepsen. Jobbade hon dagen efter? Det kan jeg ikke huske. Det går ud fra. Men hende kunne jeg godt lide. Hun var en af de få, man kunne tale med. Hun viste sig som medfølelse og så en som et menneske. Så også små snakkede og sådan. Men jeg tror ikke, hun kunne finde på at dræbe nogen. Og jeg har fortalt alt. Men tak for pengene og sådan. Det er jeg ked af. Ja, tak. Ja. Tak. Vad pratade du och Nora om? Det är inte något särligt. Jag kan huska hon hade en stefar liksom mig och så talade vi en gång om hvordan det var när de flyttade hem till en. När man var lille och bara tänkte sådan, skruder min allerede din stodder. Men en stefar var ikke ligefrem samme type som en, hvis man kan sige det på den måde. Hendes var panser. Så Noras styvpappa var polis? Hele mit liv, der har min mor sagt til mig, at jeg var et ondt barn. Jeg har altid hadet hende for det. Men hvad hvis hun havde ret? Hvad hvis hun havde ret? Og nu har jeg ikke en chance for at gøre noget ved det, fordi nu skal hun bare ned i jorden. Hvad er det der på din hånd? Jeg ved det ikke. Jeg tror, det er kommet i dag. Må se. Skal jeg så nok få det rigtig godt? Skal jeg nok sørge for?